Tag godt imod specialklasse! Vi er normalt 4. Ja, der. Men den ene han døde i en majtræskeulykke, ikke? Lige inden show. Det var frustrerende, fordi vi havde allerede sat stolene op. Det der er fantastisk, det her, altså os 4 sammen, er jo... Det er jo ikke bare det faglige. Altså, altså skal man tale fællesskab og sådan noget, så handler det også om, at vi deler meget mere end det, ikke? Vi er blevet fædre og stiftet familie og været igennem alverdens forløb på privatfronten af den ene og den anden art. Altså, der er sket sindssygt mange ting. Vi er jo på sin vis hinandens bedste venner, os 4 imellem. Ved du godt, at det vil ikke befat, hvis du vil være med? Du skal løbe rundt, og så skal du sige som en ged. Du skal danse på din tunge. Det der stadig er gaven, altså det er det der med, at man er oprigtig, selvom man kender hinandens humor og alt muligt, at man stadig oprigtigt kan blive dybt forbavset og forundret og brække sig ren over en af de andres påfund. Jeg deltager altid i OL.